Hej alle sammen på YouTube. I dag har jeg fået en ny sådan her minibar. Den hedder Republic Gunship. Ja. Okay, vi prøver at åbne den. Så er vi med noget. Her. Så det også lige. Jamen, kan jeg godt lide. Okay. Første side står der. Ja. Jeg skal putte sådan en her. Sådan en der. Og så op på her. Og så skal vi have sådan en her. Der. Og den er her. Så ser den sådan der ud. Så næste side. Side 3. Der står der, at man skal putte de her 4. Så putte en her. Og en her. En her. Og en her. Sådan der. Og så 2 af de her. Det skal vi lige åbne den anden. Så det bliver alt for blandet. Ikke? Det kan I godt forstå. Så her. Så der. Wow. Der er det papir. Og nu ser den sådan her ud. Noget lignende den slags. For det er lige lidt mere lys på. Sådan der. Så står man skal putte denne her på her. Og en her. Og så sender den her grøn på. Så ser den sådan her ud. Perfekt. Så er vi nået til det øjeblik, hvor der skal lidt mere på. Nå, der skal 2 af de her på. Jeg spiller også Plex og sådan noget. I kan se mine YouTube-videoer inde på YouTube. Mine Plex-videoer og Lego Star Wars. Så her. Så er det denne her. Den blå ind i. Og den putter man så. Så skal vi lige have sådan en her på. Det er for sent nu, kan ikke jeg dig. Jeg kunne se, at liv ikke var en leg. Slut nu. Jeg kan godt lide at synge, og det er jeg bare så meget god til. Jeg elsker mig selv. Nej, man skal i hvert fald selv prøve. Her. Og en her. Sådan der. Nu kan det begynde at ligne noget. Nu ligner det sådan ting, man kan sidde med her. Så kan sådan, og skive. Altså hvis der sidder en her, så skal man have den her væk. Nå, så er der så er det, og her bag, der skulle også være en her. Sådan der, så næste side. Der viser en tegning om, man skal putte. Sætter nummer 2 på. Her starter vi først med. En der. En der. So we for party rockin'. So we for party rockin'.
Så her. En på der. En på der. Sådan der. Så næste side. Nej, ikke næste side endnu. Putter man sådan her. Og her. Og en her. Sådan der. Så er vi klar dagen. Når vi klarer dagen. Så er det sådan her. Putter man sådan en her på. Sætter der. Og så på den der putter man sådan en. Så sætter sådan her. Så. Og så skulle man meget gerne kunne putte sådan der på. Det passer jo også perfekt. Sådan her. Og her sidder mændene inde i den originale. Så er det vingerne, vi skal have. Nej, ikke vingerne. Andre slags ting. Ja, så putter vi sådan her. Begge to skal her på. Og der er en ting her. Jeg ved ikke, hvad man kan putte der i. Jeg ved ikke, hvad man skal putte. Så. Der er en der, så. Her. Skal der være en. Og på den anden side skal der sikkert også være. Men jeg plejer altid at lave på begge sider. Så uden jeg har set det. Men jeg har været udenfor nogle gange, hvor det var forkert, det jeg gjorde. Så. Næste side. Og det var rigtigt den her gang. Helt dyrt. Så er det den her. Sådan en her på. Og så er det 2 af de her. En her. Altså der hvor vingerne skal sidde. Det er en der. Så en her. Sådan der. Perfekt. Så vi sådan her på her til sidst. Og den er snart færdig, tror jeg. Sådan der. Så vil jeg sådan her på. Nå. Sådan der. Så er det, så lægger vi lige den her lidt over til side her. Og så er det her, så er det en ny. Så med sådan her. Og der står, man skal putte sådan her på. Nå, det er vingerne, der kommer nu. Jeg ved ikke, hvad man kan putte der i. Her. Putter sådan der på. Sådan der. Sådan der på. Sådan her. Sådan der. Så er det sådan her. Næste, der putter man, nej.
Sådan der. Der er ikke særlig meget tid tilbage. Så jeg må skynde mig lidt. Men det er den her, jeg vil ønske, jeg havde som sagt. Men jeg skulle have købt den lidt før, fordi jeg kan ikke finde den i butikkerne nu. Jeg har alt Lego Star Wars, men jeg kan bare ikke få den, fordi jeg kan ikke finde den. Men jeg må snart købe den på nettet. I have money. Okay, så er... der mangler det. Så er der gået 10 og 50 sekunder. Så putter man dem på her. Det ser jo fantastisk ud. Ja. Det ligner jo den rigtige. Okay, så det er også det skal være jo. Ellers så har jeg ikke solgt den i butikken. Og den her, den har jeg købt i Kvickly Extra. Her i Helsingør, hvor jeg bor. Jeg snakker rimelig meget. Så her. Og så her. Så der. Nej, jeg tror ikke, jeg kan nå det. Der er 1 minut tilbage. Maybe og maybe not. Ellers er det mere den her. Jeg ved ikke. Jeg tror, det er 15 minutter. Så er der 13, så er der 1 minut tilbage. Sådan der. Nej, den stoppede ikke, og der var gået 14. Men så stopper den sikkert lige om lidt. Så er det 15, jeg ved det 15. Nej. Jeg tror ikke, jeg når det. Maybe or maybe not. Så er jeg færdig med den. Den ser sådan her ud. Og ligner på begge den rigtige.